Det er Svend, og jeg vil gerne indlede med at fortælle, at Geigerpokalen har en helt særlig historie. Historien er, at den blev opfundet ved den 10. uddeling fra Synshandicappedes Motionsfond. Det er en vandrepokal. Jeg vil gerne beskrive den, hvis jeg kunne få den i hænderne. Vil du have Geigerpokal? Ja. Jamen, den er lige blevet pudset, så du skal jo være lidt forsigtig med dine fedtede fingre, ikke? Jo, jeg skal nok lade være lyse. Ja. Den er 20 cm høj. Jeg tror, den er lavet af metal. Messing. Zink. Ren messing. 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 Og det, der er specielt ved den som vandrepokal, det er, at der står 3 navne på den. Fordi den har været i hænderne på 3 personer indtil nu. Blind Motion, ikke Blind Motion, Synshandicappedes Motionsfond fik den som gave, og da vi fik den som gave, der var det mit navn, der kom til at stå øverst. Jeg fik den det første år, og der fik jeg at vide, at det var fordi, at jeg havde stiftet Synshandicappedes Motionsfond, og det har kørt i 10 år. Det var en dejlig 10 års gave. Det andet navn er Jesper Dahl, som fik den for hans indsats over for synshandicappede børn og unge inden for goalball. Og nummer 3, det var den person, som jeg gerne vil bede om at komme herop, hvis du ikke Han er lige ved siden af dig. Han står ved siden af dig. Ja. Nemlig Arne Christensen, som fik pokalen for en helt speciel indsats. Som eksempel for noget helt usædvanligt, som blinde også kan. Vi vidste det bare ikke, nemlig at stå på ski fra den 89. 20. Sydlige breddegrad til Sydpolen. Nu er der kommet et 4. navn på, og det er navnet på den modtager, som bestyrelsen i Blind Motion og Synshandicappedes Motionsfond har bestemt skal have pokalen i et år. Og det navn er der ikke ret mange, der kender. Ikke engang Arne, som står her ved siden af mig, og som sidste års indehaver gerne vil fortælle noget om pokalens historie. Og så fortsætter vi, når Arne har fortalt om det, med modtageren 2025. Arne, vil du holde pokalen? Ja, tak, Svend. Han har mikrofon, Svend. Du har en mikrofon. Mange tak for ordet. Og først og fremmest mange tak for, at jeg må være med til det her arrangement på Musholm i forbindelse med, at Synshandicappedes Motionsfond igen uddeler en lind strøm af legater til fordel for aktiviteter for blinde og svagsynede. Fonden har altid været noget særligt. Jeg husker dagen, hvor den blev stiftet, den 11. 6. 2011, som også var Dansk Blindsamfunds 100 års fødselsdag. Det glæder mig meget, at sådan en fond blev etableret. Det var virkelig nytænkning, og helt sikkert noget, der ville bidrage til, mange flere synshandicappede ville kunne få mulighed for at dyrke idræt og få pulsen op, som det jo er blevet sagt rigtig mange gange. Og som sagt, så betyder det meget, også for mig personligt, fordi, hvis jeg må have lov også at fortælle den lille historie, jeg var faktisk ved den første uddeling af legater fra Synshandicappedes Motionsfond, der var jeg som formand for Blinde Skiunion også den første, der modtog et legat overhovedet af de mange uddelinger, der nu har været. Og jeg har så deltaget sidenhen ved en række uddelinger, og som Svend fortalte, så ved det 10 års jubilæumsarrangementet, der har jeg fået en tosset idé.
Og hvor den kommer fra, det vil jeg bare ganske kort lige fortælle. Og det har sjovt nok lidt med ski at gøre. Mange af jer ved, at jeg har løbet på ski i mange år. Og fra 2018 og frem, der satsede jeg på at gennemføre en ekspedition på ski til Nordpolen. I forbindelse med de forberedelser, der var jeg på nogle træningsture i Sverige, hvor vi trænede relevant med vores rigtig store skistøvler og nogle store brede ski med stålkanter. Og vi trak en pulk efter os, som vi lånte af skisportstedet deroppe, hvor vi trænede op i Tindalen. Der var en flink gut, der passede lifterne. Han havde nogle gamle jernpulke stående inde i hans garage. Og dem måtte vi godt låne og træne med. Så det gjorde vi. Grunden til, at vi skulle træne med pulke, det var, at når vi skulle på ekspedition, så skulle vi trække en pulk efter os med al vores happengud på en vægt måske 35-40 kilo. Og det er vigtigt at træne, forberede kroppen til de ryg og den påvirkning, det vil give i hofter og ryg og hele kadaveret stort set. Så det træner vi, og vi havde været ude en dag. Det var jo fantastisk på sådan et sted der var skispor. Der var rigtig gode spor, og godt fart i skiene, og vi havde løbet en god dag og kom hjem i rigtig godt tempo, og det hele var gået godt uden styrt og så videre. Og så tog vi skien af og gik ind i hytten, og jeg trampede sneen og støvlerne der, og så råbte jeg til min ledsager, Henrik, du skulle dele med have en guiderpokal. Han havde bare gjort det så suverænt godt, synes jeg. Og jeg ved sgu ikke, hvor jeg fik tanken fra, men vi har alle sammen hørt om forskellige sportsgrene, hvor der bliver uddelt fighterpokaler, når kamp og idrætsgrene er afsluttet. Så vi grinede lidt af det, og så var det ellers slut. Så var det, at Svend inviterede til 10 års jubilæumsuddeling, og så var det tanken om en guiderpokal her i Synshandicappedes Motionsfond dukket op. Og jeg fik fat i pokalen, og jeg var ikke et sekund i tvivl om, at det skulle være en vandrepokal, og der skulle indgraveres navne med dem, som som modtager har haft pokalen, og måske kunne der blive en god historie ud af det, og en tradition i forbindelse med uddelingerne her. Så jeg fik fat i pokalen, som sagt, og fik skrevet Svends navn øverst. Svend Mogensen, Synshandicappedes Motionsfond, SM. Det siger sig selv. Og med alt det, som Svend har gjort for at aktivere os og støtte det, ikke bare med penge, som jo er afgørende for det hele, men en utrolig energi og engagement for at få alt det her til at fungere. Så kom jeg derover, og jeg fik den også delt ud, og fik snakket lidt med Svend, og jeg har indtryk af, at det blev modtaget positivt, og var en fin detalje her med til uddelingerne her. Og nu står vi her så igen, og jeg har den i hånden. Det var slet ikke tanken, at jeg selv skulle have guiderpokalen. Men det endte sådan sidste år, og det er jeg rigtig stolt og beæret over, at den også kunne ramme mig. Og den har stået flot, synes jeg selv, godt placeret hjemme i vores stue. Der, hvor man kigger hen, når man sidder i møblerne. De der store fladskærme, man har nu om stunder, de hænger jo op på væggene. Så der er fint plads til et lille møbel nedenunder, og det er der, folk sidder og kigger hen hele tiden, når de sidder i vores stue. Så jeg har fortalt historien om guiderpokalen rigtig mange gange i det år, hvor jeg nu har haft den til rådighed. Og jeg er rigtig glad for, at jeg kan være til stede her i dag og være med til at give den videre til en person, som har gjort en særlig indsats.
Men det er jo svært at dele den ud til en, der har gjort en særlig indsats, når ikke man ved, hvem det er. Og man heller ikke kan se, hvad der står på pokalen. Så jeg ved ikke, om du kan hjælpe mig, Svend. Men du må ikke sige det for højt, for det er jo mig, der skal afsløre det. Det kan jeg godt. Jeg kan hjælpe dig med at sige, at det er en person, som du kender. Det er jeg glad for. Og det er en person, som du har kendt længe. Som hvad siger du? Du har kendt længe. Ja. Det er en person, som favner meget bredt og har utrolig mange kontakter. Ja. Det er en person, som næsten gør alt, hvad vedkommende gør for andre. Ja. Det er en person, som jeg vil fortælle dig navnet på nu, og så vil jeg bede dig om at kalde vedkommende op og overdrage pokalen videre til vedkommende, som er til stede her i dag. Det lyder godt. Det er en vanvittig god idé, Svend. Inden jeg siger, hvem det er, så har jeg brug for jeres hjælp. Føler jeg. Alle, der er til stede. Alle jer, der har en fløjte. Fordi nu skal der ikke bare fløjtes. Nu skal der fløjtes fanfare. Så I skal holde fløjten i munden. Fordi I skal både kunne fløjte en fanfare og klappe samtidig. Der er ikke noget med at holde den fløjte i hånden, eller med den ene hånd. Man kan sagtens, jeg har siddet og trænet her selv i et par timer. Man kan godt have fløjten i munden og blæse og klappe samtidig. Så det er en stor fornøjelse for mig på vegne af Synshandicappedes Motionsfond. Og jeg vil også tillade mig at sige, at rent personligt er det også en særlig glæde for mig at sige, at guidepokalen nu overdrages til Kim Sønderbæk. Værsgo, Kim. Tusind tak. Her er pokalen. Og pas godt på den. Der er historier og hvad skal man sige, identitet i den. Men Kim, vi har kendt hinanden i nogle år, som Svend også nævnte, og jeg kan kun bekræfte, hvad Svend også allerede har antydet, at det er imponerende på den måde, du har kastet dig ind i verdenen blandt synshandicappede, med den viden og erfaring, du har inden for idræt, kæmpe ressourcer og et engagement, som tilsyneladende ikke har nogen grænser. Så du må fortælle lidt om, hvordan kom det i gang, Kim? Der tog I sgu røven på mig. Tusind tak allerførst. Wow. Kæmpe ære. Undskyld. Jeg er lidt en tudeprins, når vi kommer hertil. Jamen Arne, du var jo nok den, der startede mig. Fordi dengang jeg fik mit synshandicap, og min verden gik i stykker, så kom jeg over til Arne, og tudet lidt og beklaget mig, og alt det, jeg sagde, jeg ikke kunne længere, der sagde Arne bare, du vil gerne stå på ski, at jeg har lige deltaget i verdens hårdeste skiløb. Du vil gerne rejse rundt og se verden. Jeg har lige været backpackertur alene med min blindestok. Så Arne, du er jo et kæmpe forbillede for mig. Og Svend, min fantastiske ven, du har været med til at dit medie. Gør. Tak.
Det er en god øvelse. Jeg skal holde en bryllupstale for min søn om en måned, så men jeg tror ikke, jeg skal øve mig i dag. Svend, du har været med til at gøre alt det her kajak sammen med Blind Motion og sammen med alle dem, der roer med mig, muligt. Det er min helt store passion, og det er min helt store passion at være sammen med jer. Jeg er ked af, at I alle sammen ikke kunne være med på vandet i dag, men sådan var det. Vi har ikke så meget tid, sagde Karina. Men hold da op. Tusind tak. Wow. Kæmpe ære. Velbekomme, Kim. Jeg har et spørgsmål. Ja. Jeg har faktisk hørt nogle historier om det der kajak, og det har skræmt mig lidt, Kim. Svend har fortalt mig om et fantastisk, arrangement, som var over på Silkeborgsøerne, tror jeg, sidste sommer. Og jeg ved ikke, om jeg husker ret, men jeg tror, Svend sagde, at der havde været 42 blinde kajakroere på vandet samtidig. Det synes jeg godt nok lyder skræmmende. Kan det virkelig passe? Ja, og det var skræmmende. Fordi hele Silkeborg med deres både og deres færger og ting og sager, de holdt regatta samtidig. Så det var lidt skræmmende, men det var også en fest, og vi havde det virkelig fedt. Hvad er de næste arrangementer i forhold til kajak? Det skal vi lige høre her i dag også, Kim. Jamen, jeg har lige et begynderkursus i Fredericia lige om lidt, og så skal vi jo have vores kajakfestival også. Og der er ikke så mange kajakkimture med Blind Motion i år, fordi at vi er ude i klubberne og prøver for dem til at åbne op, så det forarbejde, vi laver, det kan de fortsætte med ude i klubberne bagefter. Og det er 2025 dedikeret til, men vi skal på vandet. I øvrigt skal jeg på vandet på søndag med folk med almindelige handicap, eller med alle handicaps i Ebeltoft. Syddjurs, Dansk Handicap Syddjurs, de har bedt mig om at lege med dem på søndag. Jeg har så sagt, at det vil jeg gerne en enkelt dag, fordi mit hjerte, det er et andet sted. Det er for den gruppe, der er her i dag, og det er dem, der skal være med fremadrettet. Men vi vil også gerne lade de andre på. Jeg vil gerne sige en sidste ting, Kim, som er min egen fornemmelse, eller hvad jeg skal sige. Jeg har været med synshandicappet siden starten af 70'erne, og jeg husker 70'erne som et vældig aktivt årti i forhold til blindidræt. Der var blinde fra Danmark var for første gang med til de paralympiske lege, og en anden ting, og det var nærmest en folkebevægelse inden for blinde, det var, at vi begyndte at cykle på tandem. Og der blev oprettet et hav af tandemklubber rundt omkring, og det var en meget, meget stor aktivitetsforøgelse i forhold til blinde og svagsynets motionsmuligheder. Det er, at der blev sat så meget i gang, og der blev kørt masser af motionsture. Der blev også lavet mesterskaber, kredsmesterskaber og forbundsmesterskaber og nordiske mesterskaber i tandemcykling osv. Det var helt vildt. Og jeg kan simpelthen ikke sige, at der er sket noget større siden da, end det, som du har stået for nu her i nogle år, nemlig kajakroning for blinde. Tusind tak for din indsats, Kim. Og det er jo ikke færdigt endnu, kan jeg forstå. Held og lykke fremover.